Okay, så er vi gået over fra den her bakke her på nummer 2 video, og så gået herover til. Så nu vil vi prøve at se, om vi kan køre ned her. Se om vi kan det. Hop, hop, hop. Okay, så. Ej, det kan jeg bare ikke, det her. Kom nu, kør fra bander. Ej, noget lort. Det kører bare ikke lige nu, gør det. Ja, simpelthen så lige mig. Og så står man bare her, og kan ikke køre nogen steder. Men vejen bliver der helt noget af en vej, der er her. Vi får lavet. Men prøver. Og så lige pludselig, så kommer den. 3, 2. Nå. Nej, kom nu. Jeg skal fandme prøve det her. Så. Nu ruller vi. Upsi. Tror jeg nok. Hov. Vi ruller den også forkert vej. Ej, det blev helt lægt til sne. Og så. Løbet er kørt. Så. Nu kører vi. Nej. Han styrtede. Nej, han styrtede. Ej, mand. Altså. Han styrtede sgu. Så bare med op igen. Og prøv igen. Altså, som man siger. Hvorfor tage til Norge eller Sverige, når man kan gøre det herhjemme? Nu kører vi. Vi kører. Juhu. Nu kører vi. Juhu. Juhu. Ej, kat, det er sjovt det her, mand. Det er jo så sygt. Det er sjovt. Ej, hvor er det sjovt det her, mand. Jeg kan ikke tale ret langt. Men vi prøver da at sidde og være. Langt kommer lige der. Ja, okay. Det er lige den langeste vej, vi lige har lavet der. 3. Så vi siger tak til video 2.